Ja. Løjsa alle sammen. Det er episode 2 nu. Og i dag tænker jeg, eller så bliver det næste episode, at vi skal finde os en drage, vi skal bruge. Okay? Ja, ikke lige tage det der, okay? Ja, kom. Vi skal faktisk bruge dragnæb. Bedre kendt som dragonnæb. Der er nogle drager, der er aggressive, når du skal tæmme dem med det. Sådan der. Det skal væk, det skal væk. Ja, det skal væk. Sådan. Sådan. Hvad er det? Nå. Oh. Lige hurtigt. De spiser rå, de spiser ikke cooked. Må jeg prøve den? Fedt. Den giver slowness 2. Hvorfor løber de ikke? Hvad fik man ud af det? Nå, ja. Ja. Nej, man giver slowness 2. Ja. Jeg har speed og strength. Jeg har speed og strength 2. Jeg ved godt. Ja. Skift hvad? Hvorfor? Ja. Men lige hurtigt info her. Du må ikke have våben frem, hvis du ser en drage. Og du må heller, de fleste drager vil ikke have, at du har armor på heller. Det er der nogle drager, der har det svært ved i hvert fald. Du behøver ikke tage det af nu, vi har ikke engang fundet en drage. Vi har ikke engang fundet en drage endnu. Prøv hvad? Nå. Det bestemmer du selv. Du skal bare lige passe på med, hvad der render rundt. Her. Ja, der fandt du så ud af det. Slog du på den, eller hvad? Det er flot. Nå, du kan så lige komme flokke med herovre. Okay. Og så lad være at slå på noget, okay? Ja. Det er jo jeg ligeglad. Det undrer mig ikke. Au. Hvad fanden er det? Jeg blev så lige ramt af eller. Ja, eller noget. Det tror jeg sgu ikke. Der er en masse blomster. Ja.
Helst ikke. Nu bliver jeg ramt en gang til. Fedt. Jeg synes det er mærkeligt vi kan der er faktisk noget her. Jeg kan se det på mappet. Terrible Terrors. Micro B. Og nej, det synes dinosaurer det der. Det der det er en Microceratus. Og den anden det er en Trudon. Det ved jeg ikke. Og så har vi Strawberry. Ja, der er seriøst en Strawberry her. Hvorfor er du så hurtigt blev det? Nej. Det var seriøst det dummeste du nogensinde gjort det der. Fandt du ud af om den var efter dig? Nå. Jamen det var så bare ript for dig det der. Nej, det gjorde den så heller ikke. Au. Så 5 minutter af den, så jeg blev lidt bange der nærmest. Jeg er i hvert fald ikke i tvivl om, hvor du døde hen. Skal vi sove? Huh? Skal vi lade dem blive her bare fordi til hvis vi dør? Holy shit, der er mange mobs nu. Det gør du bare. Du kan bare prøve. Jeg forhindrer dig ved guds skyld ikke for noget her. Jeg har fundet en natters. Jeg har fundet en default natter. Hvad har du fundet? Rumblehorn. Nej. Jeg tror den spiser meat. Nå. Nej, det kan ikke lide, når du har våbenram. Ja. Nå, jeg har en drag, der er lidt nemmere til måske. Ja, så skal du så lige farme en hel masse kød først. Den er tracker. Du skal bruge salmon eller cod. Og så må du ikke have nogen weapons eller tools. Og det kan du kigge i din manual til, hvordan du gør. Prøv at trykke E, og så den bog, der er ved siden af dit skjold. Har du fundet det? Nå. Ja, det burde du faktisk. For de gør det meget nemmere. Nej. Jeg håber du dør til den.
Skal jeg sige det til dig en gang til? Den skal have raw cut eller raw salmon. Den kan ikke lide beef. Ja, jeg kigger i den manual, jeg har. Du kan ikke give den det, for helvede. Nej, den kunne ikke. Den blev ikke tæmmet af det. Nej, lige præcis. Why? Ja, den spiser, men den bliver stadig ikke tæmmet af det. Fordi det ikke er det, den spiser. Hvorfor? Er du død igen? Nå, det var det meget heldigt. Night Terror. Hvad er det for en? Hvad er det for en variant? Silver Terror. Den hedder en Delinator. Chicken. Jeps. Der er en hot purple hernede. Der er en hot purple hernede. God damn it. Look, jeg er faktisk gået for langt. Skal jeg have... Jeg har ikke nogen sadel. Eller jo, det er faktisk løgn. Jeg har en sadel. Jeg har den bare dårligt på mig. Nå, du er helt det. Du kan højreklik på med din pin og se hvad level team den er på. Med din pin. Du skal have en pin. Nej. Det mener du simpelthen ikke. Du skal have en pin for at kunne se hvor langt den er kommet. Med sin taming process. Så er du så et godt stykke vej. Nej. Hvad? Altså, jeg tror ikke, den kan lide det som i den. Jeg elsker det. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, det er sådan, det fungerer i hvert fald. Nej. Shit, vi er kommet langt væk fra der, hvor vi startede. Jeg er lige nede end dig, faktisk. Nu er jeg her, fordi jeg tippede den, fordi jeg lige skulle hente min sadel. Ja, natteren. Deadly natter. Der er også et gonglæg. Ja. Har du noget chicken? Okay. Pff. Nej, det var da ikke mig. Den blev sur på. Det ved jeg ikke, det var ikke mig i hvert fald. Ja, jeg tror den blev sur på dig faktisk. Det var sjovt, det var dig, der den angreb i hvert fald.
Nå, men jeg skal lige op og stjæle ægget her. Cause why not? Jo. Niks. Ja. Fanden skulle det ellers være, hvis det ikke var våben? Det er dumt. Ikke hvis du gerne vil dø i hvert fald. Eller ikke hvis du gerne vil være leve. Hvem? Du må ikke have noget i hånden. Nej, du må ikke have noget i hånden. Du må heller ikke have et skjold. Held og lykke med at få fat i den ting igen. Kan man vel sige. Og det er du sikker på? Nå. Jeg har fundet nogle kyllinger faktisk. Jeg har bare ikke fundet særlig mange. Jeg kan faktisk lige kigge på mappet og se hvad der er herovre. Jeg har bare lige brug for at der er nogle drager i nærheden. Altså. Men det her, det kan jeg ikke lide. Der er seriøst. Der er et æg. Og jeg er rimelig sikker på, at det er den, jeg gerne vil have. Det finder du ud af. Nej. Nej, det er fireworm. Det er fireworm. Okay, den er blå. Så lad os se det hele. Jeg er også ude en skov. Er du så i nærheden af mig? Der er en til herovre. Hvad fanden sker der, mand? Skal det seriøst være første gang jeg dør nu? Jeg magter seriøst ikke dø. Ja. Det er en iron. Jeg skal seriøst one-tappes af noget, og så er jeg død. Jeg er ikke sikker på, at det der er den rigtige vej at gå, min lille ven. Ja. Jeg vil bare lige sige, at du er på vej hen mod noget, der slår dig ihjel, hvis du går hen der. Det er en simple black. Simple black. Du er der. Nej. Du er der. Du er der. Åh. Jeg er rimelig sikker på, at der seriøst lige var et lyn, der slog ned her. Nej. Hvad fanden var det så? Hvad fanden sker der, mand? Ja. Nej, den er ikke her. Nå, følg efter mig, hvis du vil finde ud af, hvad der kan slå os ihjel. Du må bare ikke gå for tæt på, for så plukker den der rent faktisk. Jo, kan du se den. Du kan se den i der. Prøv at den. Det er en simple back.
Hvad? Hvilken? Jeg skal lige have et æg mere. Because why not? Jo, du må også godt få et æg. Jeg har 3 af dem. Det er endnu en blå. Jeg har 2 blå. Fireworm Queens. Ja tak. Det er Fireworm Queens. Der er virkelig en Enderman, der ikke kan lide regnen der. Kan jeg lige se. Der er en Night Terror, hvis det skulle være. Det gør den sikkert. Skal du ikke have en Fire Terror? Den er her. Jo. Der er sådan en silver. Du må bare ikke tage våben fra ham, fordi så flyver den der. Væk! For fan! Men hvad? Jeg er seriøst tæt på at dø. Hele tiden. Men jeg er mindre tæt på at dø, end du er. Ja, du dør hele tiden. What a one shot! Se! Fire Tower! Jeg kan lige kigge manuelt, hvad de skal have at spise. Night Tower, fedt nok. Nå, dem kan vi så ikke tage med alligevel. Ikke nu i hvert fald. Fordi de skal... Mushroom Dragons, what the fuck? No. Fucking er nice egentlig. Ancient Growing. Hvad? Ja, jeg kan godt huske ham. Ja. Det var en hot purple. Den skal have raw cut eller raw iron. For at den kan blive tæmt. Aha. Har du dræbt en af de der? Løb din vej, den skyder efter dig. Hvad var det? No. Jeg ved ikke. Jeg er rimelig sikker på, at den stadig skyder, du prøver at komme over. Prøv at slå på den. Prøv at slå. Men hvor du hvad nogen drager skal bruge? Dragon Blood, og hvordan tror du vi får det? Eller dragejægerskib. Dragon Hunter Ships. Jeg er træt af at være her. Kan vi ikke fjerne os herfra? Jeg skal væk herfra. Nu var der endnu et lyn, der slog ned. Det er ikke en skrild, det der. Ikke en skrild i hvert fald. Det er en squirrel napper. Squirrel napper. Hvad? Skal du med? Jeg ved ikke engang, hvad man skal bruge for at tæmme den. Jeg ved ikke, hvor man... Det er ikke en cutter i hvert fald. Det er en napper. Du skal bruge bones. Og så skal du få den ned under 25% HP.
Nej, kom. Du dør, hvis ikke du lander den. Kom. Hvad? Vi skal lige herover og blive plukket et par gange. Og det værste er, at jeg kan se på mappet, hvad der er herovre. Der er i hvert fald nogen, der ikke er glade for os. Som du så nok kan se. Der er spawnere. Og hvis du kigger, hvilken hale der er det, så ved du, hvad det er. Halen. Der er også en anden drag. Ja, men vi skal stadigvæk lige tænke over, hvad vi laver. Men vi skal lige finde en måde at komme derop fra. Har du nogle blocks? Vi kan lige rekupere herovre. Det er fint, mor. Jeg aner ikke, hvad den gør. Jeg tror muligt, den er gået død, den her. Hvad siger du? Ja, jeg ved bare ikke, hvor god den er. Har du en seng? Så kan vi lige sætte en seng her nu. Der er et kompas. Tak. Har du mere end en seng? Nå. Ja, gør det. Fuck, jeg har mange våben egentlig. Jesus Christ. Mending. Jeps. Okay, du spawner det mindste her. Ja, yeah, I know. Jeg kunne se den tale. Jeg tror ikke lige, den er albino dog. Ja, bare fordi den er albino betyder det ikke. Eller bare fordi den er hvid betyder det ikke, den er albino. Eller? Okay, du skal faktisk bare fjerne de der spawner der. Det er den højde side. Men du skal bare fjerne den. Du skal bare fjerne spawnerne. Altså tandløseren, eller hvad? Au, jeg dør nu, jeg dør nu, jeg dør nu, jeg dør nu. Hjælp mig for helvede, jeg dør! Nu spawner jeg så helt tilbage. Så tager jeg lige min seng med. Ellers tak. Ej, okay, så dør jeg så igen nu. Er du død? I know. Men jeg får aldrig nogensinde min ting igen. Hvad fanden foregår der? Jeg tror lige, jeg skal hente noget dragnip. Før vi kan overleve det der. Der. Fordi der er ikke en eneste chance for, at vi kan overleve det der uden. Nej! Okay, det var sygt flot det der. Nej, lige præcis. Jeg smed seriøst lige mit dyreste eje, jeg havde på mig. Det gør natskyggen sgu da også. Der! Hvad fanden er hun så? Jeg har dragnæb, som jeg sagde. Dragon naps. Så er det bare ned og få fat i den. Okay. Det gik så rimelig hurtigt. Ja, okay.
Luk. Nej, den ødelagde min båd! Nej. Lad nu være. Tak. Jeg skal bare væk. Jeg skal bare lige hernede et øjeblik. Jeg ved ikke lige, om det er den viking, der... Døde du? Men dude, vi skal fjerne den der spawner, som jeg har sagt. Jamen, der er mere end en. Væk for fanden! Jeg døde igen. Vi kommer til at dø sygt mange gange her. Og det kan jeg lidt godt sige nu. Oh my god. Nej, det har ikke skidt med tanden, jeg skal gøre. Nej. Det er ikke en skid med tanden, jeg skal gøre. Ja. Jeg fik den! Jeg fik den! Jeg fik spawneren! Okay, så nu er det faktisk bare, hvad gør vi så? God idé. Hvorfor har du åbnet den, din store tump? Åbnet den spur, eller hvad fanden skal der? Nej, jeg har ikke gjort noget. Skrillen har jeg åbnet her. Måske var det mere bedre, hvis det var mig, der gik først op. Så der har givet den er albino. Ja, okay. Jeg gemmer mig lige her. Hvad skal skrillen af? Okay. Vil du have din først, sagde du? Okay, kom ned, vandet. Jeg ved, hvad vi skal. Jeg ved, hvad vi gør for det. Kom med. Jeg har salmon og det. Ja. Skrillen skal det samme, nemlig. Ja, det er helt min brug for det der. Okay, jeg har i hvert fald meget salmons. Har du noget salmon selv? Eller cut for den sags skyld? Dude, du kan ikke få tandløs. Du kan ikke få tandløs. Ja, men du skal have night vision effekt. Jeg tror ikke, det er så nemt at få. Jeg tror, vi skal i nether, før vi kan gøre det. Jeg er rimelig sikker på, at vi skal i nether først. Jeg tror, vi skal i nether først. Jeg er rimelig sikker på, at vi skal i nether. Så er spørgsmålet, om der er nogle salmons. Nej, det kan sgu godt være, men det skal vi. Medmindre du ikke vil have den. Så. Ja, så skal vi så i nether. Ja. Niks. Nej. Jeg nægter simpelthen at gå hen til den for at vende tilbage til vand og for at finde mere mad til den. Så derfor går jeg på forkant. Nej, den anden gør det. Det er den anden. Jo. Havde det været tandløs, så havde båden været gået i stykker. Nej, det er ikke. For båden er ikke gået i stykker. Ja,
Men så rammer han jo nok ikke. Jamen, så rammer han jo heller ikke, hvis han prøver. Ja. Blæk den! Hvorfor? Du skal bare finde noget dragnæb. Det kan han da godt. Ingen idé. Nej. Okay. Den skyder altså bare langt. Skrillen. Jeg kunne se det helt derovre. Jeg fik bone meal. Loki, jeg har lige fået bone meal. Men jeg skal jo så også skade skrillen, før jeg kan få skrillen. Fordi jeg skal have den under et vis antal liv. Har du fundet diamonds? Okay, jeg kan faktisk Loki godt høre, at han skyder. Ja, men som jeg sagde til dig, du kan ikke få ham. Jo. Det var flot, du kan sige det nu. Okay, jeg døde! Ja. Det er lige før jeg er død flere gange til den skridt, end jeg er død til en visse andre ting. Ja, for eksempel. Men shit, man. Hvad for nogle af dem har du? Der findes 2 varianter. Hvis den lige kunne lade være med at skyde mig et øjeblik. Det skal jo være raw. Det er cooked. Jeg kan ikke bruge det til noget, når det er cooked, tumpe. Nå, jeg skulle have den ned på et vis antal liv. Jeps. Jeg tror, jeg har den nede nu. Jeg tror ikke, den angriber nu. Det gør jeg, for den angriber mig ikke mere. Jeg tror, jeg får skrillen, det. Har du noget wood? Nå, lige meget, jeg ødelægger bare den der. Kan du ikke lige få styr på din fucking knife here? Nej, lad være at dræbe. Ja, så pluk den, vel. Loki, jeg er rimelig sikker på, at få den skrill der. Ja, den er seriøst halvvejs. Jeg hygger mig bare herovre, mens du slås. Hvorfor? Why? 80.
Men den har 100. Hvad? Du skal jo plukke den, du skal ikke bare stå og kigge på den. Den er på 88%. Jeg får en drag, før du får en drag. Hov! Nå. Du skal bare lade være med at flyve ud, tak. Nu har du så en anden effekt, som gør, at du ikke alle drager bange på dig og angriber dig. Det er low-key effekten sidst. Oh my god. Hvilken? Min skrill? Det ved jeg ikke, om den fungerer. Ingen. Nå, det er dragblod. Jeg tror ikke, du kan. Men jeg skal så også lige finde min sadel. Jamen, jeg har også selv en. Jeg har også selv en, siger jeg. Sådan! Low-key luksus. Den er tømt nu. Ved jeg ikke. Nå, fuck det, vi skal alligevel væk herfra om ikke så længe. Ups. Okay, hvis du lige kunne være med at angribe min drage, kunne det være nice. Har du dræbt nu? Du ved godt, der kun er døden. Fedt. Så er det... Det kan den ikke. Åh. Du skal sove, dude. Der er Loki en til. Der er Loki flere. Der er alt for mange her. Sov! Nej. Jeg tror, det er første gang, jeg nogensinde har tæmmet en skrill. Sikkert. Og så er det endda en albino. Ej, det er min søstik! Jeg tror bare, det er der, fordi... Jeg tror bare, det er dig, der er idiot. Prøv at sove nu. Ja, så prøv at klikke på en anden ende af sengen, for lov. Du kan ikke ride på min drag. Det kan den ikke, tror jeg. Jeg tror ikke, den kan. Beklager. Har du set så langt? Og hvor ved du fra? Ja, hvad nu? Nej. Hvad skal jeg bruge til? Nej, okay. Så flyver jeg bare uden dig. Nå, skal jeg så se, om jeg kan finde noget land, eller hvad? Så kan du sejle. Jeg kan lige hjælpe dig med at fjerne de her pillages.
Ja, det må du også gerne. Jeg fjerner dem bare lige for dig. Nej, men jeg er rimelig sikker på, at de er i gang i hvert fald. Så jeg slår dig ihjel i virkeligheden, hvis du dræber min albino. Der er razor rips. Vil du have en razor rip? Vil du? Okay. Så er der razor rips. Nej. Det mener jeg synes ikke. Hvad fanden har jeg gjort det? Nå, sorry. Ups. Ja. Men så skal du så ikke være her. Det er fordi ikke her de er. Okay, jeg plukkede den ene. Jeg plukkede den anden. Båden er på vej ned. Har du båden? Okay, nice. Der er en Heart of the Sea. Oh. Der er en Natterspine. Hold da kæft. Sygt nok, du ikke har været her nu. Der er en Tilder Class Egg Crate. Den skal være. Så er det sådan lidt lige meget, om du gider have den eller ej. Kom, følg op mig. Er du med? Okay, fedt. Okay, jeg hjælper lige. Nej, jeg kan lige sætte en water ting til dig. Den der, nu burde den meget gerne komme op. Fuck båden. Vi kan lave en milliard af bådene. Hvad er du der? Ja. Jeg tror den er gået i stykker. Jeg tror ikke den er særlig glad for vand. Ja, det er jo selvfølgelig sandt. Au. Hvilken? Det er en gul eller hvad? Plated razor rip. Der er også en anden skrill og et red horn. Rumblehorn. Hvilken? Tyler Class. For helvede, Magnus. Strike Class, det er en Sharp Class. Så Razor Rip. Okay, den kan du så ikke få. Du skal bruge søslanger ting. Men hvad du kan få en bone apple. Der skal du så også bruge bone, så det kan du heller ikke. Den kan du så ikke få. Nej, jeg tror heller ikke. Hov, der er en Grunkle. En Sweetie Grunkle. Der, nej, der er også en Light Fury. Der skal du så bruge Invincible Potion, tror jeg den hedder. Der er også en Pumpkin Pie. Der er også en Phantom. Og der er en Cold Death.
Der er også en cold death, hvis den er interessant. En cold death. En kold død. Der. Og det vil så sige, at den er dernede. Vand med at gå ned til den. Raw cut, det har jeg. Jeg har bare ikke sådan meget af det dog. Hvor meget har du af det? Vil du have en blå? Jeg kigger lige. Du må ikke have noget health tool eller weapon. Armor, det er fint nok, skriver den. %. 27. Okay, jeg tror Loki ikke det er nok. Hvor meget har du tilbage? Har du 5 tilbage? Det er ikke nok. Okay. Har du 4 tilbage? Sig til, hvis du når at tæmme den. Okay, jeg hjælper dig lige. Brug en stik. Hvor meget mangler den, eller? Hvad fanden er det, I laver? 61, siger du? Det er jo ikke meget, Tump. Det kunne nok ikke være helt forkert, det du siger der. Jeg har 4 cut. Ja. Der er en salmon. Dude, hvad er det seriøst, du har gang i? Kan du lige fortælle mig det? Nå, okay. Altså, er det meningen, det skal være den her episode, du tæmmer en drag, eller? Altså, jeg vil bare lige sige, episoden den er en time lang. Hvad er der? Pygmy. Og det er... Men jeg er ikke i nærheden. Du kan ikke bare få mig til at fucking ape. Kom nu herned! Tump mig! Jeg ved ikke lige helt, om jeg kan hjælpe dem med at tænde den drag der. Jeg kan Loki ikke engang få fat i min egen drag. Nå, det var det for den her episode, guys. Ja, jeg tror ikke, Magnus får en drag inden for Disses næste episode. Eller næste episode tror jeg ikke, han får en drag. Beklager, guys.